nu tager jeg denne her, ikke? Så kan vi jo se, at i det her område her imellem, så er der jo et højeste punkt. Det er sådan cirka der, ikke? Det er et ekstrema. Og man kan også sige, sådan det her område her, så er der et laveste punkt, det er der. Det er et ekstrema. Så kan man jo også begynde at lave en lille teori om, hvorvidt man kan sige, at det her så er det allerhøjeste punkt. Nå, det er det ikke, fordi vi kan se her, der kommer nogen, der er højere. Men hvis nu det var sådan, at grafen fortsatte på denne her måde, så vil jeg have et højeste punkt i det her område, som vil være der, et laveste punkt i det her område, som vil være der, og så et højeste punkt i det her område, som vil være der. Men det her, det vil så også være det højeste punkt overhovedet i denne her funktionsgraf. Så lad os få en teori om det, og den er relativt enkel. Sådan et punkt, som er det højeste i et interval omkring punktet, det kalder man et lokalt ekstrema. Og et ekstrema, det er fordi den er ekstrem. Og det er klart, at lige her, så har vi at gøre med et lokalt maksimum. Log max. Og det er næsten indlysende, at det her kalder man så et lokalt minimum. Log min. Det her, det er også et lokalt maksimum. Fordi nu er det nemlig sådan, at som jeg lige sagde før, så er det her, jeg tegner lige nu, det er også det allerstørste maksimum. Og så kalder man det faktisk også globalt max. Og det er jo fordi, altså globalt, hele verden lige nu, det består af en funktion f. Så det er også et globalt maksimum. For den funktion er det højeste punkt overhovedet. Men det er også et lokalt max, fordi den laver den der med, at den går op og så ned igen, så lige området er det også den største. Og jeg mener området seriøst. Fordi hvis den nu bare var endt sådan der, så er det her ikke et lokalt max. Fordi der er ikke noget, altså, og hvad jeg siger, det her, så mener jeg det her punkt, ikke? Fordi jeg kan ikke rigtig komme op på den anden side af det. Så der er jo ikke noget område, der er kun noget på den ene side. Så derfor er det her ikke et lokalt maksimum. Det er kun et globalt maksimum. Nå. Det jeg egentlig ville snakke om, det er, at man kan bruge differentialregning til at finde de her punkter. Og det er jo ikke så mærkeligt, fordi man kan jo næsten se, at i de her punkter, så er der vandret tangent. Ja, det vil sige, hvis den ender sådan der. Eller det kunne også være, at den sluttede her funktionen. Der. Fordi så det her er stadigvæk det lokale og det globale maksimum. Men det her bliver nu et globalt minimum. Men se, der er jo ikke vandret tangent. Det er et globalt minimum. Men så derfor kan man sige, det kan vi ikke finde ved at lave sådan en analyse af, hvor, altså for hvilke x'er, at f-mærke af x er lige 0. Fordi det er jo det, vi bruger til at finde ud af, hvornår der er vandret tangent her, ikke? Der er f-mærke lige 0. Så det kan vi ikke gøre der. Til gengæld ved vi, at der kan kun være 2 steder, hvor vi ikke kan gøre det, og hvor der var en mulighed for, at der var noget globalt max. Og det er jo i endepunkterne. Så når man skal lave en analyse af en funktions ekstrema, så finder man alle de lokale maksimum eller minimum ved at undersøge i første omgang, om f-mærke af x er lig med 0. Så skal man undersøge fortegnsvariationen. Fordi her, der er vi enige om, som vi har set før, at der vil f-mærke være positiv her, og negativ her. Så der vil have det her mønster plus og minus og 0 for det her vandret tangent. Her, der vil den være negativ, 0 og positiv. Så der vil vi have det her mønster. Og her har vi også et max, så den her positiv hældningerne på vej op mod maksimummet, så er det lige præcis 0 i maksimummet, og så er det negativt på vej ned. Men se, der kunne jo være, og så vil jeg lige sige her, der har vi altså bare det problem, at der er ikke noget
mønster, fordi der er ikke noget over på den anden side. Så det må man bare tjekke, og det gør man helt banalt ved, at man bare tjekker funktionsværdien, er den større eller mindre end nogle af de andre. Så man tjekker altså endepunkternes funktionsværdier. Og så kan man derved finde ud af, om det så er det globale minimum eller maksimum. Men der er lige et lille tilfælde mere. For det kunne jo være, at den her funktion gjorde sådan her. Det var ikke så kønt, men ideen var, at den laver en vendetangent. Det var ikke så kønt, men ideen var, at det kunne være, at funktionen havde en vandret vendetangent. Og i så fald ville den jo have mønstret, den kommer herfra, så den vil være voksne, så vil den være 0, og så vil den være voksne igen. Så den vil have mønstret plus 0 og plus. Og det her har jo intet med et lokalt ekstreme at gøre. Så vi finder de lokale ekstremaer ved at sætte den lige 0 og tjekker fortegnsmønstret. For det kunne være en snyder. Derefter tjekker vi funktionens endepunkter, fordi der kunne være et globalt minimum eller et globalt maksimum. Og sådan kan man gøre det.